Hej. Så er det blevet tid til at lave noget igen. Jeg har holdt juleferie-flyttet, og nu bor jeg i Jylland sammen med Mie og Pøvs. Og det er tid til at komme i gang med at lave noget igen. Og det her, det er ikke verdens største projekt, men det er en kat. De er søde, så den skal pusses. Som I kan se, så er isemanden, han er ikke helt færdig endnu. Der mangler stadig at blive lavet lidt til poterne. Snuden, den er ved at være der. Og soklen, den er også sat med hale. Og du kan se, der mangler lige at blive pudset lidt. Den er bestemt på rette vej. Til jer, der ikke ved det, så er det den 11. januar i dag. Og det vil sige, det er den 12. i morgen. Heldigvis. Det er jo faktisk også lidt derfor, jeg har lavet den her. Det er fordi min kære mor. Hej mor. Min største fan, hun har fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen, mor. Der er en missemand, der venter på dig. Vi ses inden længe. Jeg glæder mig til, at du kommer og ser huset. Ja, vi snakkes ved i morgen. Hej!